I den her video der vil jeg vise, hvordan jeg laver en indtagning i halvpatent, der hælder mod venstre. Og det er altså en dobbelt indtagning, hvor jeg tager to masker ind samtidig, fordi på den måde så bibeholder jeg mit halvpatentmønster med en ret, en vrang, en ret. Så det er altså de næste tre masker her, jeg vil lave indtagning over. Og først så skal jeg altså lige forberede mine masker, fordi her i min retmaske, der skal jeg jo strikke i masken under her. Og den maske, den vil jeg gerne lige have op på pinden. Så der går jeg altså ind i masken bagfra med min højre pind, sådan der, og løfter den op. Så ligger den, sådan, der ligger nærmest sådan to masker her, det ligner, den ligger med omslag. Så flytter jeg min vrang over, sådan der, og så gør jeg det samme med den næste retmaske her. Går ind i masken bagfra, sådan der. Så er begge retmasker løftet op på pind. Så flytter jeg dem tilbage til min venstre pind. Sådan der, og så er jeg altså klar til at lave min indtagning, der hælder til venstre. Og det gør jeg ved, at jeg tager den første maske, retmasken her, løst af som en ret. Det vil sige, at jeg går ind i masken herfra, ligesom når man strikker ret, og flytter den løst over på min højre pind. Så strikker jeg de to næste masker ret sammen. Altså retmasken her, der ligger dobbelt, og vrangmasken. Går ind i begge masker, og strikker dem ret sammen. Så tager jeg den maske herover, som jeg løftede løst over, og løfter over den maske, jeg lige har strikket. Sådan der. Så har jeg altså lavet en indtagning, der hælder til venstre.